nye Pokémon her med endnu en video. Det der er det en speciel video. Det er sådan en info-video om det nye år, jeg vil ønske jer godt nytår og alt det der. Og hvad der kommer til at ske på min kanal. Jeg lige nu er vi står ved Nifi 5, som I kan se på serveren, jeg plejer at spille på, som sagt. Så ja, jeg vil bare lige ønske jer godt nytår og fortælle lidt om, hvad der kommer til at ske. Men jeg håber, at vi når nok ikke op i år inde input eller på de 150 subs, som jeg havde håbet lidt på, men det er så, hvad det er. Men hvis vi kommer op på det, og mit mål til at starte med i det nye år, det er som sagt at komme op på 150 subscribers, og så 200, og så ja, tager vi den til den tid, men ja, jeg vil ønske jer godt nytår over det hele, og så bliver det bare en meget kort video, det her. Så der er nok ikke rigtig nogen redigering eller noget i det, så ja. Men godt nytår, og pas på jer selv derude, og husk nu forholdsreglerne med alle de der ting. Sikkerhedsreglerne, som der står på, når man køber fyrkeri. Og I skal selvfølgelig være gammel nok, før I køber fyrkeri. Så ja, altså, i mindre i, at forældrene, jeres forældre vil lære at fyre af, og alt det der, så ja. Men ja, jeg tror bare efterhånden, det var det, det bliver kun sådan en meget kort video, men ja, jeg har ingen planer, udover at jeg vil køre på, som jeg plejer at gøre, og ja, bare fortsætte med, som jeg plejer at gøre, og så selvfølgelig se, hvor meget der oplevet, jeg kan få i det nye år, så ja, det her, det bliver min sidste video, som kommer ud, jeg ved ikke præcis hvad tid, men i hvert fald her den 31. Så ja, der bliver det min aller sidste video i 2022. Men mit år, det har været et rigtig, rigtig godt år, vil jeg selv sige. Men jeg har fået lavet masser af 5M og alt muligt andet. Og ja, hvad har jeg ellers opnået i 2022? At jeg er begyndt at have fast arbejde i Rema 1000, som sagt. Ja, hvad er der mere at sige, men ikke rigtig mere andet end det. Jeg håber, I kunne lide den her video og alle mine andre videoer, og håber, at vi vil stadig følge med. Og håber, der kommer mange nye til i det nye år, og håber på, at det bliver et godt år for mig i 2023. Så vi ses bare i det nye år til den første video, som forhåbentlig... Jeg tror ikke, det bliver den der julegavesvideo, men det finder jeg ud af. Så ja, men det var bare alt for den her gang, så vi ses i det nye år, og pas på jer selv og alt det der, og jeres venner og jeres familie og det der. Så ja, der har sket mange ting, men ja, det var alt for den her video, så vi ses i næste video. Så husk at like og subscribe, og del og slå klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video ud. Det ligger der, det er gratis, og... Ja, det, som sagt, det koster ikke noget, og det var alt for denne video, så vi ses i næste video, så vi ses i det nye år. Hej, ja, tja.